Vi har i dette AT-forløb grundlæggende arbejdet med videnskabsmanden Galileo Galilei, deriblandt hans bedrifter i løbet af sit liv. Herunder vil vi komme ind på kirkens rolle, som blev påvirket af Galileos teori om et nyt verdensbillede, der erstattede den overbevisning, man førhen var af. Vores problemformulering lyder dermed således. Spørgsmål nummer 1. Hvilken betydning havde det nye verdensbillede for kirken og dens magt? Spørgsmål nummer 2. Hvilke konsekvenser fik Galileis forskning for ham? Spørgsmål nummer 3. Hvad er forskellen på det heliocentriske verdensbillede og det geocentriske verdensbillede? Galileo Galilei var en italiensk videnskabsmand fra 1564 til 1642. Som kun 17-årig begyndte han at studere medicin, som han senere lagde bag sig på matematikken. I ca. 1589 fik han en lærestol i Pisa, uden at have taget en eksamen. Han opgav sin lærestol frem for et professorat i Padova, hvor han var indtil 1610. Galilei lavede mange opfindelser, blandt andet en geometrisk passer til militært brug og en forløber af nutidens termometer. Han både fabrikerede og solgte forskellige videnskabelige instrumenter. Galilei er specielt kendt for hans studier af fald- og pendulbevægelsen og hans videre udvikling af den hollandske kikkert i 1609. I 1610 fik Galilei en velbetalt stilling ved Medici-hoffet, hvor han var indtil hans død i 1642. I løbet af hans liv har Galilei skrevet mange værker, hvor størstedelen var skrevet på folkesproget toskansk, så han kunne nå ud til et større publikum, som inkluderede den ulærte del af befolkningen. Med denne kikkert foretog han astronomiske observationer, hvor han blandt andet opdagede, at der er bjerge på månen, og at Jupiter har 4 måneder, hvilket han opkaldte efter Medici-familien, nemlig de mediciske stjerner. Månerne er nu kendt som de galileiske måner. Galilei ligger begravet i Santa Croce. kirken, hvor han ligger i et flot gravmonument. Som nævnt tidligere fandt Galileo ud af, at Jupiter havde 4 måneder. Dette bakkede op om det heliocentriske verdensbillede, som er det verdensbillede, man havde i nyere tid, hvor solen er i centrum. Før i tiden troede man på, at jorden var i centrum, og at alle planeterne kredsede om jorden. Det startede helt tilbage i det gamle Grækenland, hvor filosoffen Aristoteles fremsatte det første geocentriske verdensbillede. Dette var begrundet ved en række observationer, hvor man lod vand falde, hvorefter det ramte jorden. Dette så man som om, at jorden måtte være centrum, da alt dermed søger mod jorden. Senere kom Aristarchos fra Samos, som levede fra 310 før Kristi til 230 før Kristi. Og han kom Copernicus meget i forkøbet med tanker omkring et heliocentrisk verdensbillede, altså hvor solen er i centrum. Men der var ikke stor opbakning på denne tid, og han manglede udregninger og beviser til at bakke sin teori op. Ikke lang tid efter kom Ptolemæus med det ptolemæiske verdensbillede, hvor alt drejer sig om jorden. På grund af Ptolemæus' præcise beregninger og beviser på dette, var dette verdensbillede blevet accepteret i mere end 1000 år, både af kirken og befolkningen. Copernicus fremsatte i 1543 det første heliocentriske verdensbillede. Han så nogle problemer ved det ptolemæiske verdensbillede, som kun kunne løses ved at sætte jorden i samme båd som de andre planeter og sætte solen i centrum. Selvom Copernicus var ansat af kirken, ville de ikke acceptere hans teori, og det var først senere, at det blev accepteret som et verdensbillede. I samme tid opdagede Kepler, at planeterne bevæger sig i ellipser i stedet for runde cirkler, og Kepler opstillede en masse love for planeterne og deres bevægelser. Og i starten af 1600-tallet viderebyggede Galilei på Copernicus' heliocentriske verdensbillede. Han fandt beviser såsom om, at Jupiter for eksempel har måner, og det beviser det selvfølgelig, fordi at man før troede, at alt drejede sig om jorden. Men da man fandt ud af, at Jupiter også havde måner, som roterede rundt om Jupiter, kunne alt altså ikke dreje sig om jorden, som i hvert fald modbeviser det geocentriske verdensbillede. Og det var først efter så mange videnskabsmænd og teoretikere, at det var muligt at danne et realistisk verdensbillede. I 1633 udgav Galileo bogen Dialog om de to verdenssystemer. I bogen beskriver han, at jorden bevæger sig, og at det ikke er jorden, men solen, som er solsystemets omdrejningspunkt. I sin bog forklarer han også om det kopernikanske verdensbillede, hvilket blev foragtet af den katolske kirke. Teorien, som Galileo publicerede, som modsagde det geocentriske verdensbillede, resulterede i, at Galileo blev dømt til livsvarig husarrest af den pavelige domstol. Den katolske kirkes forbud mod bøger om heliocentrisme blev først ophørt i 1757 af pave Benedikt den 14. Først i 1992 godtog den daværende pave, at Galileo havde ret,
altså at universet er bygget op omkring det kopernikanske verdensbillede, hvilket først var 300 år efter han beviste det. Efter at have gået i dybden med emnet, er vi kommet frem til, at Galileo Galilei er en mand med stor betydning både i Italien, men også verden over. Han nåede mange ting i løbet af sit liv og har sat sit præg mange steder. Vi kan derudover konkludere, at kirken mistede magten samt troværdigheden i en høj grad, da disse videnskabsmænd stillede sig op og satte spørgsmålstegn ved deres overbevisninger. Grundet de store konsekvenser, Galileis forskning fik for ham, trak han sig tilbage på bedst mulig vis. Han fortsatte med sit arbejde med at forholde sig forholdsvis passivt fremadrettet.